Det har jeg. Det er mig. Jeg ved ikke, hvorfor der kom julesvin allerede. Og den sidste ting, jeg har købt, det er pick-up. Det ligger ikke. Pick-up den. Jeg skal tisse det. Jeg skal ikke tisse det. Cola-musling. Hvad med alle de her? Jeg er lige ved at ud af det, tror jeg faktisk. Jeg tror, jeg tager den. Og så står alle de her ting bare der og kigger. Nej, alle dine ting. Far, må Mona egentlig smage på alle sine ting? Det er mit ting. Far, må Mona egentlig smage på alle sine ting? Nu, du har jo købt meget mere end mig. Du har købt meget. Nu kom dem der, du fik plus også de der hvide overlovstemmer. Du fik 5, og jeg fik 4. Ja, jeg spurgte bare dem til. Hey, vil du være med? I starter lige med at rydde det her op. Tegneblyanterne og papir. Papir, det kan I bare krølle sammen og smide derhen i form. Det kan vi ikke gøre. Det er kontrol. Jeg har min kontrol. Jeg skal ikke kontrol herovre. Og det skal herovre. Jeg tror det herovre. Nej, det er. Jeg smider det der. Og de her, de skal tvære mit kanal. Det her er altså ikke snavs. Far? Far lige. Mor? Nej, vil du godt lige spørge far? Det her er snavs. Det er klister fra plaster. Nu lader I lige meget være. Og så er I lige lidt sammen med jeres far. Okay, nu er det rutter. Og du kan godt smage på den her. Den her. Du fylder det hele. Fylder det. Smag på den her. Hvad for den kan være her. Ikke om på min her. Her. Du må gerne sætte nogen på den der. Fordi du skal... Ej, de pælser. Lige der. Ikke der lidt. Der fylder der hele. Hvad for noget skal du smage først? Du skal gøre det her. Du skal have lukket øjnene og gøre det. Og nu peger du på den. Kom nu. Okay, så tager vi det. Nu vil du smage på. Men vi skal først smage på den der. Jeg har ikke lyst. Den er ret god. Yay! Nu er det jordbær og vandmelon. Åbn dig for helvede. Åbn. Åbn. Ej, nu lad os se. Ej, det er pink! Det var ret, den lugter godt. Faktisk lugter den af slik. Ja, det gør den. Vi skal begge smage. Den smager godt. Jeg smager. Den smager slik. Den smager... Mor, den lyserøde fry, det smager slik. Ja, den er slik. Nu smage. Den er på YouTube. Mor, vil du smage den her? Yes. Nu er det smager så godt. Jeg vil gerne smage det så. Far, den smagte rigtig godt, den her musling. Okay, Louis, du skal komme tilbage. Vi skal prøve en ny ting. Ja. Og det bliver det er min tur til at pege. Uden øjne. Den beskideller.
Okay. Nej, perlen skal i skuffen. Høj. Ærle. Skuffen. Høj. Ej, nu det må man ikke. Så er den ikke. Okay, så bliver den forflætter. Du fylder det hele. Løb det. Det smager egentlig. Jeg ved ikke, om vi bruger dem alle. Vi deler den der. Du knækker bare en halvdel. Nogen sjov. Du Men knækker, lille. du knækker bare en halvdel af til os. Men den er god. Ej, den er en farve egentlig. Der er også hvid. Guys. 3, 2, 1. Louis, du har vist det. 3, 2, 1. Den er god. Jeg har bare lyst til at ligge ned. Pick up chocolate with den vi har smagt, den smitter lige herovre. Dem har han, så dem hører vi ikke. Vi er godt til at vælge. Perlen skal i skuffen. Nej, det har jeg ikke lyst til. Jeg ved godt, det ikke er jul. Men vi har lyst til den. Det var noget derfor, og det burde være Halloween-ting, der er der. Det er lavet en film. Ja. Og det eneste, der var det var den her. Nu kommer det. Kommer den nu? Okay. Mona, skal vi bare spise hele den? Nej, det tænker jeg heller ikke. Okay. Mona, du skal ikke slå mig sådan, som du plejer, hvis jeg er fjollet. Okay. Altså, når vi ser videoen. Det smagte godt. Au. Så er det den der. Det var vildt. Må jeg? Det er ikke den de andre huller. Det er med tåbe. Det er den de andre huller. What the heck? Hat der mor! Det ser sjovt ud. Ah. Okay. Værsgo, Louis. Hvad er det her? Der er orange i den. Så jeg prøver at se farven indeni. What the heck is Det this? ser altså sådan her ud. Hej, Stora. Jeg vil give den en... Jeg vil give den 110. Jeg kan give den 10 ud af 10. 100 ud af 1000. 3 ud af 10. 100 ud af 10. 1 million ud af 10. Og vi viser lige dem, som vi siger. Kom, Stora. Og den der 20 ud af 10. Okay. 20 ud af 10. Så vi kan bare gøre det her. 20 ud af 10. Den har jeg sagt. 20 ud af 10. 20 ud af 10. Og de har Oreos 3 ud af 10. 1 million 100. 1 million ud af 100. Ud af 10. Og den her, det er vi spændt på. Til næste video. Hej. Nu er bare lade være med det. Jeg kommer faktisk ud over den.
Louis. Nu er det nu her. Jeg kigger bare. Du kan også være, man er så tæt på. Det er så ikke vennerne. Men der må jeg godt være den, der åbner. Du har åbnet dem alle sammen næsten. Det er en ny ting. Ikke den der, det er vores billede. Den er de der ormepiller. Hvad er den der? Må jeg godt åbne den? Det var altså de lige. Nu vil jeg tage det ud. Ja, der var. Prøv at åbne op. Bare giv dem. Den ene knækkede, og den er til mig. Ja, der var. Du kan bare finde dem. 3, 2, 1. Million ud af 10. 5 millioner ud af 10. Hey, nu det er det samme som der er inde i de der. Den her farve Oreos. Det er bare en. Er der også smagsprøver til de voksne? Eller Ja. Ja, og I må endda også være med i videoen. Nå, så tror jeg, der lige der kommer. Er det så? Hvor er videoen? Louis! Nej, jeg kommer lige ind i videoen. Du kan bestå det. Nu kommer der lige sådan en her først. Den smager godt. Den her Værsgo. smag. Der er det Ja, med vanilje og ja. du spiser den bare hele. Jeg kan ikke godt lide den hvide eller den mørke Oreo. Hvid. Mørk. Så får du det. Det her. Ja. Og du skal også have sådan en her. Må hun godt få en hel en. Det er en pækker. Den hvide smag i hvert fald Og godt. så skal du også smage den pinke prime. Og så giver du dem ting ud af ting. Altså den der, den var virkelig god. Den har jeg ikke smagt før. Hvad giver du den? Altså 10 ud af 10, tror jeg. Eller måske. Mig og Louis Du gav den kan her. give den højere. Du kan give den så højt, du overhovedet vil. Okay. Mig og Louis gav den her 1 million. Jeg gav den der 5 Er det en millioner til. Halloween? Hov, hendes stykke chokolade væk. Jeg tror bedst, jeg kunne lide den der. Den får 8